Lad mig vise jer, hvordan jeg underskriver dokumenter. Jeg står her på en sag i Workzone med et dokument, og jeg har mulighed for at se det her dokument, som jeg gerne vil have underskrevet. Det første, jeg gør, det er at vælge på sagen, hvad er der for et dokument, jeg vil sende til underskrift. Jeg vælger min kontrakt og gemmer sagen, og derefter går jeg ind i sagsaktiviteter og vælger den proces, der skal sende et dokument til underskrift. Derefter starter processen op, og jeg vælger nu at sende dokumentet til underskrift ved at klikke på den aktiviteten. Det er klart, jeg kunne også bare have startet det her automatisk, men for at gøre demoen let, har jeg vist, at man ligesom kan starte det som bruger her. Når dokumentet er sendt til underskrift, skal jeg bagefter tjekke min mail og se, om der er kommet en mail, så jeg kan underskrive mit dokument. Det I kan se, nu kom mailen ind. Jeg klikker på den, og den her mail kommer fra AdOsign, og nu kan jeg vælge at åbne og læse dokumentet. Og det I kan se her, det er nu begynder jeg så underskriften af dokumentet. Det første jeg ser på, det er, at gå lige dokumentet igennem for at sikre mig, at det er rigtigt. Derefter klikker jeg gerne vil underskrive, og så vælger jeg at underskrive. Her har jeg valgt at bruge min underskrift, Jakob Brix. Jeg kunne selvfølgelig også have skrevet i hånden, eller jeg kunne have brugt MitID til at underskrive. Nu er dokumentet underskrevet. Jeg går tilbage i Workzone, og det der sker, det er, at AdOsign skal lige arkivere dokumentet. Derefter skal Workzone hente dokumentet fra AdOsign og lægge det på sagen. Og til sidst så havner dokumentet, det underskrevne dokument på sagen ved siden af den kontrakten. Og I kan se her, alt er i mål. Jeg har fået den underskrevne kontrakt på, og nu kan jeg se dokumentet og det underskrevne dokument i Workzone. Processen for underskrift vises i denne DCR-graf, der viser den overordnede proces. Det er klart, at bag scenen er der lidt flere detaljer, som I kan se i denne her graf, som faktisk indeholder alle de trin, der indgår i processen, med at underskrive et dokument og hente det færdige underskrevne dokument tilbage i Workzone og arkivere det på sagen. Med dynamiske effekter, som her med AdOsign, kan I få meget mere ud af Comedy Workzone, og det er et super eksempel på anvendelsen af hyperautomation og DCR dynamiske effekter for at binde ting sammen.